Jeg står herude i vores ikke særlig store mellemarkiv. Det jeg har her, det er bilag fra en logo fra 2003. Så det er altså bilag, som er 10 år gamle nu. Og spørgsmålet er, behøver jeg at gemme dem? Eller, det er ikke noget spørgsmål, for jeg ved det godt. Jeg gemmer mine gamle bilag, fordi jeg synes, de har historisk betydning. Jeg synes, det er sjovt at se, hvad vi brugte pengene til, og hvordan det gik, og checkkopier. Men i virkeligheden er det ikke nødvendigt. Som selvstændig erhvervsdrivende, eller hvis man har et selskab, er man forpligtet til at gemme sit regnskab og sin bilag i 5 år. Det vil sige, nu er vi i 2013, så alt hvad der er fra før 2008 må vi gerne smide ud. Men alt det der er fra 2008, 9, 10, 11 og 12, det skal gemmes, så skat kan se det, hvis de skulle blive interesseret i at se det. Det gælder både bilagsmaterialet og de regnskaber, der er bogført. Det vil sige, at du skal huske at gemme dine sikkerhedskopier i summa summarum. Hvis du skifter computer, skal du huske at følge de gamle sikkerhedskopier med over i den nye computer. Og hvis du bruger et online økonomisystem, som for eksempel Economic eller Saldi, så skal du huske, at hvis du forlader økonomisystemet, at du skal have alle data ud fra alle de år, du har brugt det. Fordi du kan ikke bruge som undskyldning over for skat, at jeg skiftede økonomisystem, eller de var unfair, og derfor fik jeg ikke materialet med. Det er dit ansvar som selvstændig erhvervsdrivende, at du har det materiale tilgængeligt, som man skal have. Så gem sikkerhedskopierne og tag en ekstra kopi og læg dem et andet sted. Husk at gemme bilagene og lad være at brænde dem, før de er mindst 5 år gamle. Og så sørg for, hvis du har et online system, når du forlader systemet, at du har alle data med ud, inden du holder op med at betale regningerne.